Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. Hej alle sammen. Mit navn det er Marie, og på de sociale medier der er jeg kendt som Marie Watson. Og til dagligt der er jeg det, man kalder en livestreamer på platformen Twitch. Så velkommen til. Det første spørgsmål, det kommer, hvor mange penge jeg tjener. Det er et ret standard spørgsmål, jeg faktisk får omkring det. Og det er ikke noget, jeg sådan snakker højt om, eller noget streamers sådan generelt snakker højt om, fordi det er meget sådan privat, men man kan sagtens regne det ud, hvis man sådan tænker lidt over det, fordi man godt ved, hvor mange penge jeg for eksempel tjener på subs. fordi at der får man omkring 15 kroner per sub, og hvis jeg så har 400 subs, så kan man jo sådan halvt regne det ud. Men det er ikke noget, jeg specifikt vil komme øh, til at snakke om, fordi det er lidt privat. Og jeg tror også, det handler lidt om, at folk de har meget svært ved at forstå streamers indkomst, fordi at der er mange, der ligesom tænker, om I sidder bare på jeres flade numse og laver ingenting. Så det er sådan lidt et et lidt sårbart emne, tror jeg, for streamers, fordi mange ikke helt forstår den indkomst, vi får, så det er ikke noget, jeg sådan snakker alt for højt om i hvert fald. Men tak for spørgsmålet i hvert fald. Tusind tak. Hvordan starter man som streamer? Det er også et super godt spørgsmål. Tak for det. Det er lidt et tricky spørgsmål, fordi der er rigtig mange ting, der ligesom går ind under det spørgsmål. Men altså, jeg startede egentlig bare ud, jeg havde min computer, jeg havde en god idé, og jeg tænkte, det her, det gør jeg bare. Og så startede jeg egentlig bare. Men der er selvfølgelig mange ting, der ligesom indebærer i det her, fordi at man selvfølgelig skal have en computer, der kan trække og streame. Det er ikke bare lige at sætte ned og så bare køre på sin computer. Den skal altså have nogle computerdele, der kan trække det her, fordi der er rigtig meget øh, computer, den skal køre med. Og også, at man har et godt setup ud over det, så man kan starte med at streame, og man har godt internet, og, og man ligesom kan finde ud af at have den her personlighed, og sætte sig ned og streame. Så det er noget, alle kan gøre, men det kræver lidt arbejde, det kræver, at man har tiden til det. Men hvis man brænder ind med ideen med, at det her det lyder som noget for mig, så skal man bare gøre det, fordi det er så fedt, og det er så fedt at være i blandt sådan dejlige mennesker, og sådan dejlig fællesskab. Så jeg anbefaler, at man bare skal kaste sig ud i det, men det kræver tid og penge desværre. Og det... Det er ikke noget, man altid lige har. Men tak for spørgsmålet. Hvor meget tid bruger du på at streame? Jeg streamer næsten hver dag. Jeg streamer fem gange om ugen, nogle gange ofte, eller nogle gange oftere, og nogle gange lidt mindre. Det kommer også lidt an på, om der er nogle ting i min dagligdag, der også skal klare som familiefødselsdag, fordi jeg også ofte streamer i weekenden og om søndagen. Så der kan godt komme nogle ting ind men som regel fem dage, og der streamer jeg kl. 15 hver dag, og det er fra 15 til kl. 8, mere eller mindre omkring, så det er sådan noget 5-6 timer, jeg streamer dagligt, og det kan godt være, det nogle gange streamer lidt længere, og nogle gange streamer lidt kortere. Det er lidt forskelligt, men ja, omkring de sådan seks timer, det tror jeg er meget godt. Sådan beskrevet, tror jeg. Ja. Tak for spørgsmålet. Simone spørger, hvordan er det at åbne så meget op for ens privatliv? Det kan godt være lidt sådan grænseoverskridende, fordi at man godt kan føle sig lidt sårbar, og mange kan godt have lidt mening omkring, hvordan man gør tingene på, og hvordan man, hvis man har været for udsat for et eller andet, så kan man godt, når man deler det, få nogle lidt Lidt øvekommentar omkring, hvorfor gjorde du ikke det, hvorfor skal du være sådan der, og sådan ting, Så det kan godt være lidt svært. Men det er bare blevet sådan en del af mig nu at dele, hvad det er, jeg laver i min dagligdag med, med dem, der er øh, på mine sociale medier. Og som regel er det også bare super fedt, og jeg har et super, super godt fællesskab, der også er med til også bare at gøre det hele lidt sjovere. Men det kan godt nogle gange være lidt for meget, og jeg har også begyndt at træde lidt tilbage og sige, hey, I skal ikke lige vide alt omkring, hvad der foregår. Men der er bare rigtig mange ting i mit liv, der har, har været så stort, at jeg ikke har kunnet skjule det. Og det har også været lidt noget terapi for mig og ligesom dele det med folk. Og ligesom at sige, hey, jeg har det også sådan her, trods at jeg er en lidt større rolle inden for de sociale medier i hvert fald. Så det har også været noget for mig, jeg rigtig godt kunne lide og så bare dele det med folk. Fordi at folk, de godt nogle gange kan relatere det der med, at man ikke har det altid lige er så glad, og man nogle gange føler sig ensom, eller man lige har brug for lidt støtte, og der er vi også rigtig gode til at hjælpe hinanden. Så både godt og ondt, vil jeg sige, med hensyn til det. Men tak, Simone. Tak for spørgsmålet. Er du blevet venner med nogle af dine følgere? Det er jeg i hvert fald. Jeg synes faktisk, at... Nu streamer jeg jo på Twitch, og der er vores fællesskab rigtig tæt. Og mange af dem, der ligesom er på min kanal, Øh, rigtig tit, dem ser jeg faktisk som mine venner, fordi at de er der hver dag når jeg starter med en stream, og vi snakker om dagligdagen. Altså de snakker om deres dagligdag, jeg snakker om min dagligdag, hvordan de har det derhjemme, øh, hvis der er sket noget, øve på deres dag, noget af den stil. Og så får man lidt sådan et, et venskab via, en, ja, via internettet, via, selvfølgelig ved bag to skærme. Ikke? Så jeg føler ofte, at jeg har, hvad nu det hedder, venskaber med folk, men jeg har også venner, som kommer direkte fra min Twitch, min stream af, som er min private venner i dag. Jeg tror, jeg har faktisk de fleste af mine venner, jeg har lige nu, er folk, jeg har mødt online, som er mine bedste venner nu. Og det har så også bare været super tilfældigt, at vi alle sammen faktisk boede inden for fem minutter af hinanden. Så jeg har sådan en dejlig gruppe, som, som faktisk kommer for at Twitch af, og dem ved jeg ikke, hvad jeg skulle gøre uden i hvert fald. Så det er jeg rigtig glad for. Hvor stort er det danske community på Twitch? det er begyndt at blive større i hvert fald. Nu er Twitch jo lidt sådan amerikansk og lidt større på de internationale fronter, vil jeg sige, hvor i Danmark, der er det et lille bitte smule småt. Men jeg synes, at det er blevet meget større i forhold til dengang, jeg startede på Twitch. Det er sådan fire år siden, og der var det sådan... Og ikke rigtig nogen danske streamers, vil jeg sige, overhovedet. Og jeg startede også ud på engelsk, fordi at dansk simpelthen bare næsten var ikke eksisterende i hvert fald. Men det er blevet meget bedre, og jeg synes, det er så fedt, fordi der er mange, der har fået muligheden for ligesom bare at starte med at streame og begynde på det. Så det synes jeg er så fedt, og jeg er også rigtig glad for det, fordi at når man ligesom tager ud til Venstre, og sådan nogle ting, så har man nogle kollegaer, hvis man kan sige, hvordan man kan mødes. Og også hvad nu det hedder, følger selvfølgelig, fordi det hele det er bare blevet lidt større i Danmark, både med gaming, e-sport og så videre. Det er blevet rigtig stort, og det bliver større endnu, som jeg er vil med, fordi jeg synes, det er, det er det, jeg lever for, og det er min passion, så det er jeg rigtig glad for i hvert fald. Forstår dine forældre, hvad du laver? Det er et godt spørgsmål, og <laughs> i starten, da jeg lavede streaming, da jeg startede ud på Twitch, der var det sådan lige undskyld mig Marie, hvad har du gang i? Øhm, er du nu sikker på, at, det her, at du kan leve det her? Hvorfor bruger du dine aftener fra når du kommer hjem til når du går i seng og sidder inde på din computer og, og spiller i computer og bare sidder for dig selv? i et lille hjørne, det, det forstod de ikke. Øhm, og det har også været mange kampe med øhm, min mor i hvert fald, fordi jeg bor hjemme hos min mor og min storebror, og min forældre Så det har været mest min mor, der har været inde over det, og det har, sku, det har der haft ja, min kampe med dem. Øhm, men i dag der er min mor ekstremt stolt over det, jeg laver, og jeg har den bedste støtte både for min, min mor og min far og min pap, -mor og min bror og resten af min familie. De er så støttende indenfor for det, fordi de ved, og de kan se, hvad der jeg har opnået, som ligesom var det, jeg gerne ville fra starten af. Især fordi de, de kunne se, hvor meget jeg brændte for det her, hvor meget jeg arbejdede for det, og det var ligesom det her, jeg føler, jeg er god til. Og de kan se, at jeg er god til det, fordi at de har altid sagt, at jeg skulle blive et eller andet inden for snakkebranchen, fordi at jeg snakker. Jeg snakker hele tiden. Det er det jeg lever på, ikke? Så at jeg har fundet noget hvor at jeg kan snakke hele tiden. Jeg kan bestemme hvor lang tid, jeg skal snakke. Det tror jeg også er noget der gavner dem rigtig meget, så jeg ikke snakker så meget nær sammen med dem i hvert fald. Men øhm, de forstår det nu i hvert fald, men dengang det var lidt svært. Men tak for spørgsmålet. Tak. Min søn ser meget Twitch. Er der noget jeg som forælder skal være opmærksom på? Det er faktisk et ret godt spørgsmål og det tror jeg faktisk aldrig nogensinde, jeg er blevet stillet for, fordi at med hensyn til det spørgsmål, der synes jeg faktisk mere, at det sådan har været inde på YouTube, det der med, hvilke YouTubers er ligesom gode for ens børn at se, fordi der selvfølgelig er meget forskellige content på YouTube, som både er lidt børnevenligt og lidt i den lidt mere voksne afdeling, vil jeg sige. Men jeg synes, det er meget godt, som de forældre lige går ind og tjekker, hvilken streamer ens søn ser. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvor gammel din søn er. Men for eksempel, jeg kan godt måske være lidt, jeg kan godt sige nogle bandeord, og jeg kan godt snakke om lidt voksne ting, som jeg ikke lige ved, om er for alle måske, men jeg kan godt lige være meget åben omkring alting, og det jo aldrig, fordi jeg snakker om noget voldeligt eller noget klamt decideret, men jeg kan godt lige at være åben omkring mine ting, og så tror jeg måske nogle gange, at det er lidt godt for forældrene lige at sige, okay, hvad for en streamer er de ser, hvad for noget content er de øh, viser, hvad er det for nogle emner, de snakker om, fordi jeg vil sige, at der er nogle streamers, der godt kan finde på, både amerikansk og dansk, hvor det godt kan være lidt nogle mærkelige emner, eller de har lidt en mærkelig holdning eller altid som måske godt kan smitte af på, på ens børn. Men jeg vil sige, at jeg er meget åben og, og, kærlig og glad inde på mit stream, så der er i hvert fald plads til alle. Men det er jo ikke, fordi jeg siger, at mit stream ikke også nogle gange kan godt være lidt, lidt for voksen. Men jeg vil sige, at, at der er plads til alle. Men jeg synes, at man som forældre, ja, som sagt, lige skal lige tjekke ud, hvad er det, ens børn ser. Det tror jeg meget godt. Men tak for spørgsmålet. Um, er du blevet genkendt på gaden? Ja, det er um, en del gange. Det er ikke, fordi jeg synes, jeg stadigvæk ser mig som en stor streamer eller en stor YouTuber eller noget den stil, men det, jeg bliver genkendt på gaden en gang imellem. Det gør jeg, og det er helt fint. Jeg synes, det er meget hyggeligt at møde dem, men som også ser mit stream, og de kommer altid med søde kommentarer, og egentlig bare super superglade og bare siger, hej Marie, og så kan de eventuelt få et kram og få et billede, og det synes jeg er så helt fantastisk. Og jeg bliver altid glad og varm inde i, at folk kommer hen med positive kommentarer. Så det bliver jeg en gang imellem, men ikke så tit, desværre. Hvad laver man på en stream? På mit stream, altså Twitch overall, er jo en gaming-platform, hvor man spiller computer, men det har udviklet sig meget de seneste par år til, at det kan være alt. Det kan være kreativt stream, hvor man maler eller laver lærefigurer, eller hvor man kan lave mad, eller man kan bare sidde og snakke. Det udvikler sig rigtig meget til noget stort noget i hvert fald. Men på mit stream, der sidder vi i starten i hvert fald, og bare sidder og snakker, så siger jeg hej til alle dem, der kommer ind på min stream, ser, øh, eller hører, hvordan de har det, og så kan vi sidde og snakke om eventuelle emner, der er kommet på dagen, hvis det nu er, at der er kommet en ny lov, så kan det være, vi snakker om det. Eventuelt hører folks meninger. Det, altså, det er vidt forskelligt, hvad vi snakker om i hvert fald. Men det kan vi finde på at snakke om, eller så sidder vi bare og spiller, og spiller sammen. Så sidder jeg måske og spiller et Fortnite eller noget League of Legends eller noget af den stil, og så kan folk se med, eller folk kan være med i mine spil, og så hygger vi bare, og vi snakker, laver, laver nogle giveaways, og det er egentlig det, der foregår på stream, og det er super hyggeligt. Hvor meget kontakt har man med seerne? Man har jo ikke mere kontakt end det, der er. Altså jeg har jo min skærm, hvor chatten er, hvor jeg ser, hvad folk de skriver. Og det er jo egentlig kun den kontakt, jeg har med dem, fordi de selvfølgelig sidder hjemme på deres værelse og skriver, og så hører de mig på deres skærm. Det er nok mere, mindst den kontakt, men når det er, at jeg streamer, og jeg spiller nogle spil, hvor folk har mulighed for at være med, så snakker jeg jo med dem på selve stream, hvor jeg kan høre dem selvfølgelig, og så sidder vi bare og snakker og spiller. Så der er også en kontakt. Men ikke nogen fysisk kontakt i hvert fald. Jo mindre jeg er til events, hvor vi så snakker og går rundt og hygger og ser nogle ting imens det, det kan jeg rigtig godt lide. Jeg synes, det er meget fedt, at der er både den der lidt mere private kontakt, og så er der også den fysiske, hvor vi mødes og sådan nogle ting. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide begge ting, fordi jeg er lidt, kan godt være lidt tilbageholdende nogle gange. Har du en uddannelse, og hvis ikke, skal du så have en på et tidspunkt? Jeg har en uddannelse, ja. jeg har kun en gymnasial uddannelse, jeg har en HF, og det var egentlig bare en uddannelse, jeg ja, sådan tog, fordi at jeg egentlig bare gerne, altså jeg ville rigtig gerne streame, og jeg vidste, det var det her, jeg ville, men min mor rådede mig til, at, jeg, at det var en god idé, at jeg havde en uddannelse, hvis det nu var det her streaming, det gik galt, fordi det var ikke stort i Danmark, og man vidste jo ikke, hvad der ville ske med hensyn til det her streaming og YouTube osv. Så, videre. så jeg har bare en HF, og den ved jeg ikke lige helt, om jeg skal bruge til noget. Jeg er ikke så glad for skole. Det er ikke lige stedet for mig, vil jeg sige. Og det er der mange grunde til, i hvert fald med det, er der meget mere omkring, som er bare et kedeligt emne. Men jeg kan egentlig bare, jeg er meget selvstændig, tror jeg. Så for mig er skole bare ikke har aldrig rigtig været noget for mig. Eller så er det måske, fordi jeg ikke lige helt har fundet det fag eller det emne, hvor jeg bare brænder igennem, i hvert fald, fordi i gymnasiet, der har du utallige fag, og der har ikke rigtig været noget sådan 100% for mig, men det kan være, det kommer. Det kan godt være, at om tre år, så gider jeg ikke streaming mere, og så kan det være, at jeg hellere vil ud og være skolelærer eller pædagog eller noget af det Det ved man jo aldrig. Men som det ser ud lige nu, Nej, så skal jeg ikke ud og have en videregående uddannelse. Alexander spørger, hvor lang tid streamer man dagligt? Det er jo meget forskelligt, hvor meget man streamer. Der er nogle streamere, der kan finde på at streame i 12 timer, hvor de bare kører af, Eller nogle der kan finde på at streame i 24 timer også. Eller så er der nogen, der bare kan finde på at streame i 2 timer. Det er meget forskelligt, hvad man føler, man kan, eller hvad det er, man laver på streamen, eller hvad for et slags stream, man kører. Men på mit stream, der kører vi som regel de 5-6 timer, øhm, og det er mange timer, vil jeg sige, især fordi at man skal være på hele tiden som streamer, og det kan også være rigtig trættende, men selvfølgelig trættende på den super gode måde, fordi at det er det, jeg elsker. Øhm, men jeg som regel kan ikke rigtig holde til, til mere end 6-8 timer. Det, det der, den ligger i hvert fald, fordi at der, der, er mange hele tiden, man skal holde øje med og sådan ting. Og det, så bliver man lidt træt en gang imellem, det gør man. Men øhm, selvfølgelig på en god måde. Men tak for spørgsmålet, Alexander. Klara hun spørger, hvor mange følger skal man have for at kunne leve af det? Det er faktisk meget forskelligt, fordi at øh, man kan sagtens have 8.000 følgere og leve af det, man kan også sagtens have 50.000 følgere, som jeg har og leve af det, eller der af. Det er meget forskelligt, hvilket stream man kører og hvem, hvilke personer der der er på en stream. Øh, det er meget forskelligt, vil jeg sige. Jeg kunne leve af det, da det var, jeg tror jeg havde. 20.000. Og det er jo også mange, hvis det er, man gerne vil starte. 100 Men det har jo også udviklet sig. Twitch har udviklet sig meget de seneste par år. Så det er jo også klart, at det har startet lidt senere for mig, at kunne leve af det frem for nu for andre. Men jeg synes bare, at man skal give det et go. Og det kommer også an på, hvis det er, hvem man er som person og gammel man er. Fordi at de personer, der ligesom gør, at man kan leve af det. Hvis man nu har et lidt yngre stream, så hvis man nu er, lad os sige, 13 år, man starter med at streame, så er det jo lidt en yngre seerbase, der ser en stream, og så er det jo ligesom det med, at man skal kunne tjene penge ind, og det kører jo via donationer, og via folk, der subscriber til en. Og hvis man har en lidt yngre seerbase, så er det jo ikke er du ikke dem, der har alle pengene, hvis man kan sige på dem, uden det lyder sådan helt forkert. så det skal man også tænke over i hvert fald. Hvor jeg tror, at dem, der er lidt ældre og har lidt et ældre stream, jeg tror, det er dem, der gør, at man, eller dem, der ligesom kan leve af det, fordi at der er lidt flere, lidt flere aldersgrupper, der ser med, som også kan være med til at støtte din stream i hvert fald. Men man behøver ikke forfærdelig mange seere, i hvert fald ikke, eller følger undskyld, som det er lige nu. Men man skal bare give det et skud, og så kan det jo godt være, at man er en af de heldige, der bare brænder igennem, og det er bare det, man kan finde ud af. Hvilke streamere ser du selv? Jeg ser mange forskellige streams. i hvert fald. Jeg ser både amerikansk Twitch, og jeg ser også dansk Twitch. Det er jo ret mange, jeg ser, og øhm, at lige skulle ramse alle dem op, det er jo selvfølgelig lige, lige en tur, men jeg kan rigtig godt lide... Åh, oh, det er jo mange, jeg følger jo særsens der. Jeg ser, dem, jeg ser på dansk Twitch, kan vi i hvert fald sige. Jeg er rigtig glad for Fjallefar og Kreime og Jackstyle og Kolmov. Og nu skal man passe på, at man ikke glemmer nogen i hvert fald, men det var i hvert fald lige nogle af dem, jeg lige kan huske. Og dem øhm, er også nogen, jeg er super glad for som venner også, og som kollegaer. Og på amerikansk twitch, der er meget glad for sådan soda pop og altså, jeg ser også nogle gange ninja, selvom jeg ved, at der er nogen, der ikke helt er tilfreds med den. Og øhm, ja, det er sådan nogle lidt dem, jeg ser. Jeg tror, det er meget svært lige at ramse dem op lige her, når man sidder midt i spottet, når, når man lige kigger på ens øh, følgerside, men det tror jeg er nogle af dem, og så ser jeg også et amerikansk stream, som hedder A Couple Stream, som faktisk er nogen, der laver musik, fordi jeg synes, at de er helt fantastiske til det, de laver. Så det er ikke kun gaming jeg ser, jeg ser også øh, nogle kreative streamers, fordi det jeg synes jeg er så fedt. Virkelig. Hvad laver du dagligt ud over streamen? Udover at streame, så laver jeg YouTube. Jeg laver YouTube-videoer øh, to gange om ugen, så det går også med at optage og redigere og lave det. Ellers så er jeg begyndt med at træne, som jeg også gør tre gange om ugen. Eller så chiller jeg bare. Jeg ser rigtig meget Netflix. Jeg hygger bare og retter lidt rundt. Jeg er sådan lidt doven, tror jeg, så det gør jeg også. Men ja, jeg går meget ved mit Twitter og YouTube, det gør. Men jeg er lidt doven. Men ellers er jeg også bare sammen med mine venner, som jeg gør har, når jeg er fri. Og om onsdagen stadigvæk, øh, der går jeg til noget frivilligt arbejde, som hedder børnepanelet, hvor at jeg hjælper børn og unge med sociale problemer, eller problemer i familien, eller i skolen, eller alle mulige ting, som de har i deres dagligdag, som jeg har gjort i snart 11 år, tror jeg, jeg har lavet det. Måske snart 12. Så det gør jeg hver onsdag også. Eller så er jeg bare derhjemme og arbejder, eller sidder på computeren. Det er lidt det, jeg lever, tror jeg. Yeah. Bliver du nogensinde træt af at streame? Mm, det er et godt spørgsmål. Det er, Ja, det øhm, tror jeg godt, man kan blive sådan, hvor man bare føler, at det hele er sådan lige lidt for meget. Det er mange mennesker, der sidder og ser en stream, og det er mange mennesker, man skal snakke med og holde styr på. Og der er mange ting, der, der ligesom er med under et stream. Og det kan godt gøre, at man bliver lidt træt oven i hovedet. Det er bare sådan, at man kan ikke lige helt overskue og skulle gøre det igen næste dag. Men som det er lige nu, der vågner jeg stadigvæk op og er klar på at streame, og jeg egentlig bare glæder mig til det, fordi jeg synes, at det er helt fantastisk. Men jeg kan godt mærke, at, at jeg nogle gange lige har behov for lige at sige, ah, vi holder lige, en, lige nu fordi at det kan jeg godt mærke, at har, har været et behov, fordi at det seneste par år, der har jeg egentlig bare streamet der ud af, dog nok haft fri eller holdt ferie eller noget, så jeg ikke engang holdt ferie. Jeg har bare kørt der ud af, fordi at det har jeg egentlig bare følt for, men jeg kan godt mærke nu, at det måske også lige har været lidt for meget. Og jeg har også holdt de seneste par uger nogle dage, lidt flere, måske tre dage, tror jeg, jeg har holdt fri, fordi at det er meget. Og det er hele ens liv, der ligesom omhandler det der med at være online og være på og skal opdatere på sociale medier hele tiden. Det kan jeg godt lige er lidt for meget. Det kan det godt. Man hører så meget om grimme beskeder og hate speech på nettet. Er noget, du oplever? Ja, det er det. Det er det da i hvert fald. Det tror jeg er lidt trist. Så trist som det lyder, er en del af at være online og at være en streamer eller en youtuber eller hvad man nu er, influencer på internettet. Det er simpelthen bare en del af det. Det, er det med de med hate speech og grimme beskeder. Det, det følger jeg egentlig bare med, og det lyder det er pisse nederen, pænt sagt, vil jeg sige. Øh, men det, det oplever jeg dagligt, tror jeg, men det er ikke rigtig sådan nogle beskeder, som er decideret personlige. Det er egentlig bare sådan beskeder om ens udseende, som er bare sådan med du grim, hvor man er sådan lidt okay. Så det er lige sådan rigtige beskeder, hvor, det sådan, altså hvor de virkelig går i dybden og bare fuldstændig hater på en. Det har jeg ikke oplevet endnu, vil jeg sige, sådan hvor det har været virkelig slemt. Men når jeg streamer dagligt, så har alle mulighed for at komme ind og skrive i en chat, og så kan de godt finde på at bare komme ind og skrive at jeg er grim, eller alle mulige andre, ikke så pæne ord i hvert fald. Men jeg har mulighed for bare lige at bande dem i min chat, og så bare lige smide dem væk, og sådan så, at, øhm, at, de ikke er en del af mit fællesskab, fordi det spreder bare en negativ stemning, og det har vi ikke lyst til, at de skal eller være en del af. Og oftest nogle gange, så hvad nu det hedder, kan jeg også godt finde på at sige, hey, hvorfor siger du, jeg er grim? Og så er det nogle gange egentlig bare en, en 13-årig dreng, der lige synes, han lige skulle kalde mig grim og måske være sådan lidt, det var måske ikke lige helt det, han mente. Og så kunne de godt finde på at sige undskyld efterfølgende og være sådan lidt, undskyld Marie, det var ikke, jeg mente det ikke. Hvor man nogle gange lige er nødt til at komme ned på deres niveau og lige sige, hey, det er altså ikke i orden, du gør det her. Hvorfor skriver du det her? Og så kan de godt indse nogle gange, at, åh oh, ja, det var måske ikke lige helt det klogeste, og uh, hun svarede mig faktisk igen, det var ikke lige helt planen. Jeg tror også nogle gange, de kommer lidt ind. det bliver lidt pinligt for dem nogle gange, at man lige anerkender det. Så de kan også nogle gange også bare være nogle søde nogen, der bare lige har lyst til at være lidt tavlige. Så det, det, det er en del af det, desværre. Men øh, jeg synes, jeg er meget god til at ignorere det, og jeg går ikke rigtig, beskederne går mig ikke rigtig på de øh, havde kommentarer, jeg får. Det er, ikke, det, det, er noget, man lærer. Man lærer at ligesom ignorere det, og var lidt hård hud omkring de ting, da det var, jeg startede ud på Twitch og på YouTube. Der var det svært. Det var ikke så sjovt hele tiden at få at vide, at man ikke var særlig pæn, eller man var dårlig til det, man lavede, eller hvad man nu end fik øh, fortalt. Så nu vil jeg sige, at der er det ret fint med dengang. Det var, det var altså lidt af en kamp i hvert fald, fordi man er lidt sårbar, og man er sådan lidt, hvorfor kan I ikke lide mig, hvad har jeg gjort? Og nu er det bare sådan lidt, ja ja, kom med det, det rammer mig ikke. Det er noget, man lærer, det er det. Hvad er din take på, at Twitch er begyndt at banne flere streamers? Nu ved jeg ikke lige helt, hvad du hentede til, Martin, eller hvem. Det kan, jeg tror måske, jeg ved, hvad du hentede til, men det er lidt svært, fordi at lige med hensyn til, hvem du snakker om. Men jeg, jeg, har, jeg kan ikke helt sige, hvorfor det er, at Twitch nogle gange banner streamers, som de gør. Jeg vil sige, at jeg ofte er uenig i mange af de ting, Twitch de gør, nu håber jeg ikke, at jeg bliver fandet for at være uenig med dem. Man ved jo aldrig. Men jeg synes nogle gange også, at Twitch de er lige... Arh, der går de altså lige over en grænse her, ikke? Øh, hvor man tænker, hvorfor skulle den her person bannes for det der lige blev sagt? Men jeg tror egentlig bare det er også super svært som, som dem der ligesom er dem der banner streamers, fordi at jeg synes vi lever lidt i en tid hvor at alle bliver og over alt og så nogle gange så går man lidt over på de her offersider, og sådan at ah men det var også tageligt, at den her streamer sagde det her og så banner vi ham, hvor man er sådan lidt, måske var det bare offeret, der bare var lidt for nærtagende, ikke? Det tror jeg ofte, at det er det, man oplever på Twitch, når folk lige bliver bandet, at det bare måske er lidt fordi, at Twitch er bange for al den her had man får, hvis det er, at man ikke bander den her person. Det, det tror jeg mange gange, man oplever i hvert fald. Jeg tror, der var, så vidt jeg kan forstå, at jeg har læst en artikel, jeg kan ikke 100% sige det, at der var en streamer, der var blevet bandet for at sige, at der kun var to køn. Jeg ved ikke, om det er det, du hentede til. Og der blev hun bandet på det, fordi at det mente Twitch så ikke var i orden, hvor at det synes jeg personligt er helt i orden, når man siger. Men det er jo igen for, at Twitch måske siger, at, at man ikke skal se ned på andre, der mener, at der er flere køn, hvor sådan Der er min holdning bare sådan lige, ah, det er jo korrekt. Ikke for at finde nogen, men det, det er jo korrekt. Det er det jo, ikke? Altså det, men altså, der er Twitch sgu lidt mærkeligt. Det er vi helt enige om. Men det har de gjort i mange år, og det, det er svært. Der er også mange, de ikke banner, som jeg synes, de skal bande, men det er også en helt anden afdeling, vi heller ikke skal komme ind på i hvert fald. Men tak for spørgsmålet, Martin. Tak. Karli Min spørger, hvad er din kill i Fortnite? Jeg er ikke engang overrasket over det her spørgsmål. <laughs> tak, Karl Emil, for det spørgsmål. Men øh, jeg tror, den er på 14 kills. Det er overhovedet ikke noget wow i hvert fald. Øh. Jeg spiller egentlig bare for at have det sjovt. Jeg er ikke nogen tryhard i Fortnite, eller tænker, nu skal jeg bare have alle de her kills og sådan nogle ting. Jeg spiller bare for at have det sjovt. Og når man streamer, mens man spiller, øhm, så har man ikke altid lige det største fokus på spillet, fordi der er alerts, og donationer, der er folk, der subscriber, der er folk i chat, der skriver til en. Så man mister hurtigt fokus, når det er, man spiller, og man kan aldrig rigtig give sit 100%, når det er, at man streamer jo mindre at man er en streamer, der kun fokuserer på spillet. Men når jeg er en streamer, der også fokuserer på min chat, og dem, der ser med, og jeg gerne vil snakke med dem, så gør det, at det bliver lidt, lidt, lidt svært at fokusere 100% på spillet. Men den er kun på 14. Det kan jo være, at den en dag bliver lidt højere. Bodil koster det penge at streame. Det koster ikke nogen penge at starte et decideret stream. Det er egentlig bare at downloade et program, og så opretter man et program, en profil på Twitch, sorry, og så kan du streame. Der er selvfølgelig nogle ting ind over det, men det er basically det man gør. Men det koster jo penge at skulle have en god computer og have en mikrofon, have selvfølgelig keyboard og mus og sådan nogle ting. Så på den måde koster det penge, ja, fordi at man kan ikke, altså jeg vil anbefale, at man skal starte med at streame, at man ikke bare bruger en headset-mikrofon, fordi det er som rent dårlig kvalitet, og at man ligesom gerne også vil starte med at streame på en ordentlig måde, og det er ikke bare sådan lidt sådan noget billigt noget. Så det, det koster penge at skulle have noget kvalitets-setup, 100%. Altså bare min mikrofon i sig selv koster 5.000 kroner med hele setupet. Så det, det, bliver dyrt hen ad vejen. Men da jeg startede med at streame, der var det heller ikke perfekt langt fra overhovedet. Ikke. Men hvis man finder ud af, at streaming er noget, man rigtig gerne vil, så begynder man også at investere i det lidt mere og ligesom siger, hey, det er det faktisk noget, jeg gerne vil. Det udvikler sig i mit stream. Folk de er interesseret så sparer jeg lige op til en bedre mikrofon, så det bliver lidt bedre i hvert fald. Det kan man i hvert fald gøre, så man ikke behøver at starte ud med et stream, hvor du køber et setup til 30.000 kroner, som måske slet ikke var nødvendigt. Men det koster ikke nogen penge, at de at starte med at streame med profil og programmer og sådan noget. Det gør det ikke. Det er grej. Heldigvis. Hvad spiller du mest? Jeg spiller mest Fortnite. Det gør jeg. Det er det, jeg, ja, har lavet det seneste halvandet år. Um, et år. Ja, det er et år. Jeg startede med at streame i det nye år. 2018. Jeg har lige glemt, i 2019. Der startede jeg med at streame Fortnite. Det var jo lige på sit peak moment, Fortnite i hvert fald. Så det ville være dumt andet ikke at starte. Og jeg synes også, det er et pisse fedt spil. Jeg elsker det. Men jeg begyndt at spille Apex. Det er det nye Battle Royale-spil, der er kommet ud. Og så spiller jeg også nogle gange noget League of Legends, når jeg lige kan blive overtalt til det. Men det er som regel, som regel Fortnite. Jeg øhm, spiller, fordi det er også det, folk de helst gerne vil se, og det er folk, de er også meget interesserede i. Hvor mange followers har du? Jeg har omkring 50.000 følgere. Det tror jeg måske, at vi lige ramte 51.000. Kan ikke helt huske det. Og så på YouTube, der har jeg 23.000. Så det, det er lidt spredt de forskellige steder, men det er Twitch, der er flest i hvert fald. Jeg ved ikke, om I har nogen i Danmark, men hvad er din holdning til kvindelige streamer som bruger deres udseende på følgere? Uh, uh, det var et lidt ondt spørgsmål. <laughs> ja, det. Uh, nu skal jeg passe på hvad jeg siger. Jeg, øh, uh, ja. jeg er en kvinde, der går meget op i, at man skal streame for at streame, og man skal streame, for, fordi man har lyst til at spille computerspil eller man har en passion for streaming. Og jeg bryder mig ikke om de kvinder, der sidder på Twitch med deres bryster op i kameraet, eller har en eller anden blondine-attitude for at få se, jer. det bryder mig ikke om, og det er virkelig ikke for at gå ned på nogle bestemte streamers overhovedet ikke, fordi mange af dem er pisse -fucking søde, men der er så mange, der egentlig bare udnytter sit, sit køn og sit udseende for at få se og for at få donationer, og jeg synes, det er det er forkert et sted, man skal gøre det. Jeg synes, der er andre platformer, hvor man kan vælge at gøre det, og også sikkert få sindssygt god succes. Men jeg har bare altid været en streamer, der bare gerne vil spille computerspil, og egentlig bare gerne vil have et fællesskab, som er bygget op på noget rigtigt, og ikke noget, der er bygget op på ens usene. Men jeg tror også, det handler lidt om, at jeg i rigtig mange år har fået kommentarer sådan lidt, Øh, hvorfor streamer du ikke, hvor du viser bryster, er det fordi du ikke har nogen, eller øh, skal du ikke også være sådan en, der bare viser bryster, sådan rigtig de der sådan nederne kommentarer, hvor man er sådan lidt, hvorfor kan jeg ikke bare være en pi-streamer der bare spiller for at spille computer, skal jeg absolut bare være en pi-streamer der bare gør det fordi, at jeg har lyst for, til at få opmærksomhed, eller fordi, at jeg udnytter mit køn eller mit udseende eller noget af den stil. Altså, det er så irriterende at få de kommentarer hele tiden, og sådan næsten få det presset ned på sig, at at jeg bare udnytter mit udseende, fordi at jeg gerne vil have opmærksomhed og følge og penge. Hvor det var ikke derfor, jeg startede på Twitch, men de her piger, som udnytter sit udseende, har lidt skabt det omdømme omkring andre piger, hvis det ikke er mening. Og det synes jeg er super nederen, fordi at det er bare ikke alle piger, der streamer for udseendet. Men de her piger, der gør det, de gør det lidt nederen for resten af de piger, der gør det for, for det fede ved det. Ikke? Men altså, jeg er lidt åben omkring, altså min holdning kan godt være lidt hård, det kan jeg, men jeg er sådan, nu har jeg streamet i fire år, og jeg synes godt nok, at det har været lidt irriterende, de fire år, jeg har været her øhm, på Twitch, fordi jeg er sådan, det er ikke så sjovt at få de kommentarer hele tiden, og det er, for mig handler aldrig nogensinde om udseende på den måde. Øhm, men ja, jeg håber ikke, jeg har opfundet nogen i hvert fald, det var ikke min mening, men jeg er meget åben omkring den holdning, og jeg holder ikke tilbage. Det er lidt det negative ved mig, jeg tror jeg. Jeg kan godt finde på at være lidt, lidt hård. Det kan jeg, men tak for spørgsmålet. Er der pres på, når du spiller foran så mange mennesker? Ja, det er der i hvert fald. Thomas, det er der. Det øh, kan godt være sådan lidt nervepirrende, fordi at man selvfølgelig gerne vil præstere og være super god i for eksempel Fortnite, hvis det er det, jeg spiller. Og når det er, at man måske lige er i top 5, og man er ved, at okay, kan jeg vinde det her spil eller ej? Og der så sidder 300 mennesker, der bare siger, du kan godt, Marie, du kan godt, du skal bare gøre det her, du skal bare gøre det her. man er sådan lidt over det hele, og man er sådan, jeg prøver at fokusere. Så kan det godt blive sådan lidt øh, stressende, fordi man selvfølgelig heller ikke har lyst til at tabe foran alle de her mennesker, der ser med, om man har lyst til at gøre sit bedste. Øh, men... Jeg vil sige, at jeg er blevet bedre til det, det, det jeg tror også, det er noget, man skal vende sig til det der med, at der er det her pres, og at man lærer det. Og jeg vil også sige, at jeg er ret god til at være sådan at hvis det så er, jeg ikke vinder, så er det også helt fint, fordi som regel, vejen op til top 5 for eksempel, der får man jo eventuelt måske en masse kills, og det er stadigvæk et pissegodt spil, man har haft. Så hvis jeg så ikke vinder, så er jeg egentlig bare sådan, ja, det er jo også fint, altså det er, hvad nu det hedder, var vi et godt spil. Og så ved man, hvad man skal gøre bedre næste gang, hvis det er, at man gerne vil vinde. Så ja, selvfølgelig, jeg vil gerne vinde, ikke? Selvfølgelig vil jeg det. Men det er også okay for mig ikke at vinde. Og især når jeg også ved, at der er det her pres på mig, så, så gør det, det også okay, fordi jeg ligesom ved, at der er altså lige nogle mennesker, der kigger med, og så kan man godt blive lidt nervøs. Det kan man godt. Det kan man godt. Hvorfor bor du hjemme? Åh, oh, hvorfor bor jeg hjemme? Altså, nu synes jeg ikke, at det lyder lidt godt lyde lidt negativt, øh, men det er lidt en længere historie vil jeg sige, øh, fordi at jeg flyttede hjem til min kæreste, som eller min kæreste på det tidspunkt, øh, og øh, det gik selvfølgelig ikke, og så flyttede jeg hjem eller det er sådan lidt en længere historie i hvert fald, men øh, jeg blev nødt til at flytte hjem på grund af at det ikke fungerede øh, på det tidspunkt og øh, der var det jo lige sådan med, okay, hvor kan jeg bo henne? Jeg havde ikke lige mulighed for at finde lejlighed eller noget af den stil, så jeg fik lov til at flytte hjem til min kære mor, som jeg er rigtig glad for. Og der har jeg det egentlig super godt, som det er lige nu. Og der har jeg egentlig bare været, øh, fordi jeg også lige skulle falde på plads. Det har, 2018 har været lidt et, et hårdt år, vil jeg sige, og jeg havde det lidt svært øh, med det hele, og så skulle til at tænke på at skulle flytte ud i et nyt bolig, og alle de her ting, og det koster jo også mange penge. Altså, jeg var lige flyttet hjem, ikke? Og så skal man også til at bruge penge på at flytte ud igen. Det, altså, det var lige en omvældning for mig i hvert fald. Så altså, jeg bor hjemme, og jeg er glad for det, men jeg vil også super, super gerne have mit eget. Men jeg tror, der er mange, der ved, hvor besværligt det er at finde lejlighed. Jeg vil super gerne bo på Vestegnen, og det er rigtig svært at finde noget. Til en person i hvert fald, uden at det koster 10.000 kroner. Så jeg er leder. Det er ikke fordi, jeg ikke leder, og jeg er også super gerne flytte, men det er også super svært at finde noget. Men det er ikke fordi, jeg ikke kan lide at bo hjemme. Det nyder jeg da. Jeg har det super godt, hvor jeg er lige nu. Hvem er din yndlings YouTuber? Det øh, er et godt spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke. Øh, det. Øh, hmm. Jo, jeg tror nok vi, altså det, jeg ligner jo ikke en, der går op i i måske så meget make-up og mode og sådan ting, men min yndlings-youtuber en, en er faktisk sådan en, der laver make-up, og øh, han hedder Jeffy Star. Jeg tror ikke, det kommer som en overraskelse for mange af jer, når, øh, men det, ja, ham kan jeg rigtig godt lide. Han laver make-up og laver rigtig sjovt content. Jeg kan også rigtig godt lide Shane Dawson og alle dem lidt over i den amerikanske side det er lidt der med, at jeg er ikke sådan helt inde på det danske YouTube, trods at jeg selv laver dansk YouTube, men jeg synes bare, at der er lidt over det amerikanske i stedet for. Jeg kan også rigtig godt læse dansk. Jeg kan rigtig godt læse Astrid Olsen og Emilie Britting, der er jeg super stor fan af i hvert fald. Jeg synes, de her er så nice. men jeg ser faktisk ikke så meget gaming på YouTube, som måske mange forventer, at jeg gør, når der er, at jeg laver gaming selv. Men nej, det gør jeg faktisk ikke så meget. Jeg er rigtig, jeg er rigtig godt at lide make og mode og sådan ting, og der der, der, der er meget på YouTube med hensyn til det, det er dog ikke så meget på Twitch. Også fordi, at jeg streamer så meget, som jeg gør, hvor der, der er, så vi er fuld øh, på med, med computerspil. Ikke? Så der har man også behov for lige at lige koble lidt af og komme lidt hen til noget andet content og noget andet indhold, som ikke kun er gaming hele tiden. Ikke hele tiden er Fortnite, fordi man altså, man kan godt få for meget Fortnite. Det kan man godt. Det, øh, det kan godt blive lidt, øh, lidt skørt oven i hovedet til sidst. Har du prøvet at blive opsøgt af en fan hjemme hos dig selv? Ja, uh, yeah, det vil jeg da sige, jeg har prøvet, men det har sådan ligesom rigtig været stalkeragtigt. Jeg har en nabo, som øh, vidste, hvem jeg var, og øh, jeg tror, at øh, han fik fortalt lidt til sine venner, at jeg boede der, hvor jeg boede. Så jeg har haft øh, sådan 20 fans uden for mit vindue lige pludselig, eller var sådan, Yay, yeah, Marie! Oh my god! Og jeg står bare der og sådan, hallo, hvad sker der her? Hvorfor står der 20 folk uden for mit vindue? Så det har jeg prøvet, men det har aldrig været sådan crazy stalker fan -agtigt. Det har jeg ikke prøvet nu. Jeg bor også i lejlighed, så det er jo ikke, fordi jeg bor i et hus, hvor de sådan kan decidere bare stå i min indkørsel. Der er lige to døre imellem. Men jeg har aldrig prøvet noget creepy, og de øhm, fans, der stod for min vindue, de er også meget gode til at respektere dig. Der har ikke været noget ekstremt overhovedet. Og så går man lige ud, og så siger man hej, og så kan de også godt forstå, at man, de måske ikke lige skulle have gjort det, men de er jo bare glade, og de er sådan lidt af, at de gerne vil møde den YouTuber eller den streamer, de ser op til og er fan af. Så det kan jeg godt forstå, men det kan godt være lidt, lidt, for meget nogle gange. Det kan det godt. Hvad gør man, hvis man for eksempel tager på tre uger sommerferie? Er man stadigvæk relevant efterfølgende? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg har ikke haft ferie i rigtig mange år skulle jeg lige tælle, men jeg kan ikke lige huske, hvornår jeg sidst var på ferie. Og det tror jeg er noget, mange streamers faktisk tænker over og er lidt bange for, fordi at man ligesom gerne vil være på i tiden, og man hele tiden gerne vil være på forsiden og sørge for, at man er i frontline og i, og i, lyset. Og hvis det er, at man ligesom tager ferie, så kan det jo godt være, at man lidt ryger ud af det her lys, som man gerne vil være med i. Så det er noget, jeg selv har tænkt over, og været sådan lidt, ah, kan jeg tage på ferie? Jeg er folk stadigvæk interesseret i at se mig efterfølgende. Men jeg er interesseret i over for at tage på ferie og komme lidt væk, også for mit eget bedste, 100 Men det vil ikke være tre ugers ferie. Det vil det ikke. Det vil maks være en eller to uger for mit vedkommende, også fordi at jeg jeg har et arbejde, jeg skal opretholde, og jeg kunne ikke tage væk i en måned, fordi at min indkomst kommer jo af, at jeg er live på Twitch, og at jeg får det via donationer fra folk, der subscriber. Og hvis jeg ikke er live på Twitch, så falder det jo, og så har jeg ikke rigtig nogen indkomst, hvis det giver mening. Så det bliver man også lidt nødt til at tænke over. Det er lidt det, der er også er svært ved, når det er, at man er selvstændig, fordi man selv skal... Paste. Der er ikke noget, der hedder feriepenge, eller noget af den stil. Det er noget, man selv skal spare op til. Men jeg vil gerne afsted i hvert fald en uge på ferie og egentlig bare have det fedt og, og slappe lidt af, for det føler at jeg også, at selv selv har et behov for. Men jeg tror ikke, at man som streamer skal tænke sådan forfærdeligt meget over det. Fordi hvis man har en fed følgerbase, så vil de 100% også være der en uge efter eller to uger efter. Det vil ikke være noget problem, men det er bare noget, man som streamer eller som YouTuber i hvert fald har i hovedet. 100%. Hvordan er det at være kvindelig streamer? Det øhm, er fint, tror jeg. Øhm, nu er der jo ikke så mange kvindelige streamers, i hvert fald på dansk Twitch. Øhm, der er nogen, der i hvert fald lidt er glidet ud, som er super, super ærger. Jeg vil rigtig gerne have flere danske pigestreamers. Øhm, men det er jo også svært at ligesom sige, okay, gør man det her fuldtid? Og der er jo mange, der også har job ved siden af, der gør, at de ikke kan gøre det her fuldtid eller ikke har penge eller gen til det. så vi er ikke så mange, men jeg synes egentlig, det er, det er fint nok. Dog så kommer vi jo lidt ind tilbage på det der gamle det andet spørgsmål, vi fik stillet, hvor at det godt kan være lidt trist på nogle punkter, fordi at der er mange, der ligesom mener, at de pigestreamers, der endelig er, kun gør det, fordi at vi vil have opmærksomhed, vi vil have donationer, vi vil have penge, vi gør det på grund af vores udseende. Og der er mange, der ligesom har den fordom omkring mig i hvert fald, at jeg kun gør det på grund at jeg vil have opmærksomhed, eller fordi jeg vil have penge på grund af mit udseende og sådan, sådan, nogle ting. Ikke? Fordi vi ikke er så mange, og man bliver sådan ligesom lidt stemplet som en kvindelig streamer, som den person, og det kan godt være lidt øv. Men jeg vil sige, at jeg er meget god til ligesom at vise, at jeg ikke er sådan, og jeg egentlig bare gør det, fordi jeg har en passion for det, jeg rigtig godt kan lide, som er gaming og at have et fællesskab og den kontakt med mine seere, som der er ved Twitch. Men det kan godt være lidt svært nogle gange, men det er, det er bare en del af det, vil jeg sige. Og så må man jo lige give lidt igen, hvis det endelig er, for det bliver lidt for Nederen. Tror du også, at du streamer, når du er 50 år? Nej, <laughs> det tror jeg ikke, jeg gør. Jeg tror, jeg bliver sådan en som kattedame. Det kunne jeg måske godt finde på. Nej, <laughs> det gør jeg sgu nok ikke. Jeg tror ikke rigtigt, at der er nogen, der gider at se på en 50-årig spille Fortnite, eller hvad der nu er på det tidspunkt. det tror jeg ikke. Jeg ved ikke, hvornår det er, jeg stopper med at streame, eller hvor langt det her det ligesom kan følge mig. Men jeg gøre det så lang tid, som jeg kan, fordi det er det her, jeg elsker, men hvor lang tid, det ved jeg ikke. Det kan godt være, om fem år, så gider jeg faktisk ikke det her mere, og så vil jeg hellere ud og have en, en uddannelse, eller jeg kommer ind for et helt andet fag. Jeg kunne super godt tænke mig i fremtiden at være radiovært, eller sådan noget den stil. Jeg snakker jo hele tiden, det er jo det, jeg gør. Så det kunne være super fedt, eller noget vært, eller et eller andet. Man ved jo simpelthen ikke, hvor det her e-sport kan tage en. Det er jo kæmpestort allerede nu, og det udvikler sig. Så jeg kan jo sagtens finde på at komme ind i en helt anden afdeling af e-sport eller noget af den stil. Ähm, eller så kan det også godt være, at jeg vinder lotto, og så kan jeg leve livet som Twitch-streamer. Selvom jeg kun er 50 og har 10 viewers, fordi der er ikke nogen, der gider at kigge på mig. Det kan også være. You never know. Betaler du skat det gør jeg. Det gør jeg i hvert fald. Det øhm, tror jeg der, altså Nu vil jeg sige, at der er rigtig, rigtig mange streamers, der ikke betaler skat. Det, øhm, der var på et tidspunkt, vi havde sådan en gruppe på Facebook med øhm, danske streamers og youtubers, hvor der var en, der stillede sådan et øhm, spørgeskema om folk, de betalte skat. Fordi det var bare rigtig nysgerrig af, hvor folk lige var sådan lidt... Øh, hvad ved, skal jeg betale skat? Hvor jeg er sådan et, Øh, ja, det skal I. Det skal vi. Det er jo indkomst ligesom så meget andet, men det er lidt sådan en, en, en mærkelig zone, det her med Twitch-skat, eller med at betale skat af ens Twitch-indkomster, fordi at det, er sådan, det er lidt mærkeligt, fordi det er donationer, og hvor skal man øh, indsætte sin skat hen? Jamen, det, det er et rent kaos med det her, og jeg får også hjælp til, det, det gør jeg 100%. Altså, jeg er fuldt man god til det med skat, der er 100%. Så jeg får hjælp til det, øh, men man skal betale skat. Ellers så tror jeg lige, at man skal pas lidt på med, hvad man siger offentligt, hvis man så endelig ikke betaler skat. Men det er noget, vi sådan generelt, som streamers og youtubers, sådan ikke snakker så højt om. Det med penge. Øhm, men det gør jeg. Ellers så tror jeg nok lige, at skattefar kommer efter mig i hvert fald. Thomas spørger, hvad er aldersgennemsnittet på dine seer? Det er der faktisk ikke rigtig nogen, der ved. Øhm, sådan. Altså, der er ikke nogen, der statistikker for det, fordi at Twitch ikke rigtig har, øh, når man opretter profil, hvor man skal sige sin alder, øh, og det er ikke noget, der kommer ind under, hvad det hedder, min statistikker, for jeg har et område på mit stream, hvor jeg ligesom kan se, øh, hvor mange serier jeg har gennemsnitlig, om det går op og ned, og hvor mange der har set med fra det ene og det andet sted, og alle sådan nogle ting. Men der er ikke noget med alder, desværre. Det er faktisk lidt nederen, fordi for eksempel på YouTube, der kan vi se øh, algoritmer derinde med alder og køn og sådan nogle ting, og det det kan man ikke på Twitch. Men jeg tror, mit gennemsnit, det er omkring de... Det er svært. Men jeg tror, det er omkring de sådan 13-15 år. Det tror jeg. Den er lidt ung, øh, også på grund af alt det her Fortnite. Men vi har altså helt fra 10 år til 50 år, der ser med. Så det er altså... Det, øh, det, er spredt lidt godt ud over det hele. Men vi har mange forskellige aldersgrupper, også fordi at jeg også er 21 år, og hvad nu det hedder... Øh, godt kan lide, og jeg, er jo, jeg er, jo, lidt ældre, så jeg er jo ikke nede på et lidt yngre niveau. Så derfor får jeg også lidt ældre at se ind hos mig, som øhm, dog også er lidt træt af alt det Fortnite. Det kan nogle gange også blive lidt for det, det, har de i hvert fald selv givet udtryk for, men det er meget spredt over det hele. Men som rent de der 13-15 år, det tror jeg er gennemsnittet. Kunne du finde på at date en følger? Ja, jeg har sagt det, sagt, sagt Der er ikke noget der. Øhm, det øhm, er slet ikke noget problem for mig overhovedet. Ikke. Min Første kæreste var faktisk en, jeg mødte på Twitch. Øhm, og det var faktisk også min anden kæreste. Øhm, det er sådan noget online-Tinder-Twitch-Tinder, tw Tinder Twitch, Twitch Tinder, tror jeg næsten det er. Øhm, men det er selvfølgelig ikke. Den ene var en følger, og det var den anden selvfølgelig. Det var sådan en anden streamer. Men den første var faktisk en følger, som jeg så mødte efterfølgende, og så var der bare kemi, og så blev vi kærester. Men det ville slet ikke være noget problem for mig overhovedet ikke. Fordi at, jeg tror i hvert fald, hvis jeg skulle have en kæreste, at, det, at de skal kunne forstå, hvad Twitch er og hvad det er, jeg laver. Så det er jeg meget glad for. Så det vil jeg være noget, jeg vil gå efter i hvert fald. Det der med, at de også gamer og spiller computer og ligesom er med i den her verden. Så det er måske et plus, at man, at man er følger, fordi så de er de allerede inde i det her community og det fællesskab, som jeg i hvert fald er en stor del af. Hvad er din livret? Det sidste spørgsmål, det er et godt spørgsmål også det her. Hvad er mit livret? Uh, det er altid sådan et spørgsmål, man får stillet, hvor man er sådan lidt... Hvad uh, man den ene dag har jeg lyst til burger, og den anden dag har jeg lyst til pizza, eller mælkesnitter, jeg ved det ikke, det er besværligt. Men jeg tror, vi er ude i sådan noget asiatisk uh, mad. vok uh, for se, noget af den stil, men ellers så er jeg også bare generelt super glad for kød. Jeg elsker kød, bare en bøf og noget sovs og nogle kartofler, det er også bare nice. Men jeg tror, vi er over noget vok. Det er lidt forskelligt, hvad man kan få det over. Det, det synes jeg er helt fantastisk. Men tak for spørgsmålet. Det var alle spørgsmålene for den her gang. Tusind tak til alle jer, der har skrevet ind og stillet mig alle de her gode spørgsmål. Det har været nogle super gode spørgsmål, og også nogle, jeg ikke har snakket om før. Så det er jeg rigtig glad for, at I har haft lyst til at se med. Og jeg håber, I får en fortsat god torsdag eller valentinsdag, hvis der er der nogen, der holder det. Tusind tak, fordi I har set med. God dag.